Ja, kravle. Så forsigtigt. Oj, ja. Der er fart på, hva' Otto? Det løb. Men du kravlede lige op ad trappen. Det var flot, klar. Kør forsigtigt ned ad rutsjebanen, Otto. Stille og roligt. Stille og roligt. Det var... Ja, det var godt. Stille og roligt, ikke også? Nå, ej.